Så er vi klar til at komme i bad, og jeg starter lidt forsigtigt ud for at se, hvad hun overhovedet siger til det. Det er sådan helt nyt, det der med at komme ned i sådan en kasse her. Uden vand i. Uden vand i til at starte med. Ikke? Jeg synes, hun skal lige have lov til at vende sig til det. Åh ja, hvad var det for en? Så starter jeg bare med at tænde vandet lige så forsigtigt, så hun lige kan få lov. Ja, hvad var det? Hvad var det for noget? Hvad? Nej, Marco. Det er godt, skat. Og jeg starter også sådan her, lige med at bade hende på bagkroppen først.